dag skal Fenrisulven bindes, for nu bliver han for stærk. Den uld dræber os til slut. Fenrisulven bliver Odins bane til slut. Nej, sig ikke sådan ikke. Bliver den længe, vi skulle binde ulven med. Hvorfor dræber du ikke Fenrisulven straks? Ulven er Loves afkom og har fået et løfte og Asgård og hellig jord. Den er skyldig, Loke. Hvorfor tåler du ham? Loke er Odins førstebror. Som skulle have været hakket småstykker for længst, hvis ikke Asgård var hellig jord. Hvor bliver Loke af med den lænke, han lovede? Nej, far, så vred du er. Her har jeg linken til ulven, som du er så bange for. Midgårdsholm er også Lokes afkomst. Før en fældt æderspændende drage. Den Odin har kastet den ud i havet. Og straks voksede den sig led for led i ondskab og uhygge, indtil den nu ligger i ring om alle riger og bider sig selv i halen. Ulven springer Lokes lænke. Heldigvis, der kommer Odin og Vidar. Før verden går under, skal med stærke tog dræbe Midgårdsholm. Det siger den gamle rygte. Jeg er så bange. Thor skal også dø af ormens æder. Rask og en vind, nu skier ned til Olfes hans rige. Odins svar, hvordan går det? Det ser ud som ulven springer alle lænker smede jern og stål. Men jeg arter med døren, at de skal lave en lænke af 6 forskellige ting. Hvilken slags ting? Jo. Græsset fra kindekind. Larm med kaltrin. Isfjellet. Varmekraft. Puls fra en fisk. Nys fra en fugl. Glejbme. Glejbme skal ligge. Au! Det er de lænken kom med hold. Han fangede stummerne, så de fløj. Hvor bliver skærner af? Der har vi ham efter. For jeg har en snor, som ser stærk ud efter tykkelse. Se, vi kan ikke løbe over, men pludselig har jeg brugt tykke jernlænger, vi knap som ingenting, som er det store hæder. Store hæder for at rive tilbånd over. Nej, det kommer ikke på en ben. Men Fenristor, hvis du ikke kan rive dette ynkelige bånd over, så kan du jo straks forstå, at vi løser dig, for så kan du aldrig skamme os mere. Vær rolig og ikke bange en stund, så skal vi prøve. I far med svig, jeg ved det var lang stund, før jeg fik hjælp af jer, hvis jeg ikke selv kunne komme på. Jeg vidste ikke, du var så bange. Vi skal slippe for det hårde benøstilvens mod. Kom ind af jer, det kun med en gæt, som tand på det der tog uden krig. Så nu kommer I knitte. Se bånd strammes, når han stemmer imod. Jo mere han kæmper, jo strammere bliver det. Det lykkedes! De lærer! Eller han tyr, han mister sin hånd. Og nu skal jeg ud til Holmen Lyngve, hvor han skal være til Ragnarok. Nu skal vi holde gilde og drikke som guder, disse strabasser. Ingen fortjener det mere end dig.